Det er ikke særlig. Ikke specielt godt indtil videre, i hvert fald. Og den 2 multiplier. Oh, fuck. Ja. Ja. Nej. Ikke rigtigt. Kom nu. Sådan lidt til på det her. Blå. Ja. Blå. Ja. Hvad må? Blå. Blå. Jamen. Først skulle vi lige have den der rent faktisk. Ja. Nå. Fucking 30 kroner indtil videre, men hvad sker der? Amen. Elendigt. Kommer 100 af. Sidste. Please. Ja. Ja. Yeah, boy. Please a retrick. Ja, tak. Ja, en retrigger. Ja. Igen. Igen. What? Stor multi. Stor multi. Stor multi. Kom nu med multierne. Stor multi. Kom nu med multierne. Nej, jeg skulle til at sige ja, fordi jeg var så multi at komme, men det var bare lort. Det var bare lort, de multier. Vi vandt 92 alligevel, ja. Ja. Okay. Kom nu. 20 kroner. Ja, tak. Fuck, man. Det dobbler alligevel penge. Come on. Nu var det bare lort. Nu er det bare lort. Into retrick. Ja, into respin. Respin, kom nu med flere respins. Det gør jeg sindssygt. Ja. Ja. Nej. 10 kroner. Altså, vi er fordoblet vores ting. 10 kroner er ikke dårligt på det punkt, vi er. Vi har så mange, altså, vi er så meget i plus nu. Ja, det er faktisk det er fint nok. Det er fint nok. Imponerende, vi ikke har mistet pengene endnu. Ja. Men vi skal op og slå 700. Vi er nødt til at gå op og slå 700 jo. Ja, vi skal op på 700. Altså, det er bare det. Det er bare det. Eller jeg tænker 600, det er fint, fordi så har vi... Eller i teorien skal vi slå 800, fordi du har 100 kroner mindre sidste gang. Ja. Og så nogle røde gummy bears. Ja, det kom der. Ikke. Jeg caller den allerede nu. Og flere skatter, sådan bare den ene der. Det er giga lost. Får vi profit på den her? Kan du mærke det noget til stiklerne? Nej, jeg kan ikke mærke det til stikler. Jeg har ikke kunnet mærke det lige. Men der er heller ikke noget, der siger noget ned til mig til stiklerne. Det er dine testikler, vi skal øje i. Ja, altså, rest in peace, mine testikler. Ja, helvede. Hader, når der sker. Men for helvede, vi skal have de store bonusser allerede. Vi har ikke spændt tilbage til ikke at få have de store bonusser. Ja, så kommer jeg lige med 2 skatter der. Nej, nej. Det kan ikke, den kan ikke lide os nok til det. Nej. Jo. Vi skal sygt. Skatterbasse. Dejligt. Det er godt det der. Godt det der skatter. En til. En til? Ja, 12 spin. For ja. Det kunne være dejligt, hvis den kom en til. Det kan være sindssygt, hvis vi får igen. Hvor oveni vi allerede har fået ekstra spin. Ja. Og se, hvor lort bare går efter skade. Ja, og... Ja. Ej, det bliver lort. Vi har kun 26 kroner. Nå, men de der bonusser, de er også bare spredt fuldstændig ud. Okay. En skatter mere, en skatter mere. Okay, det der er stort. En skatter mere. Jeg kan mærke det med testikler nu. Det bliver ja. Kan du mærke det noget til sigten? Jeg kan mærke den højre venstre klunk. Ja. Ja, ved du hvad, jeg kan næsten mærke det i min penis også. Altså, det er lige før det kilder. Det er lige før det kilder. Vi har profit nu. Ja, vi har. Ja, for satan, vi har med.
Det er kun 14 kroner, men vi får, der er no way, vi får mere profit. Der er no way. Kom nu. Nej, mand, for helvede. Nej. Men vi har ikke den der gang 128. Nej, ikke nu. Den får vi nu. Kom så. Okay, er det sidste spil nu, eller hvad? Nej, det er anden sidste. Nej, anden sidste. Okay, jeg tror faktisk, vi kommer igen. Vi har sådan nogle flere skatters. Ja, gange 32 mere. Nu er det sidste spil. Problemet er, at men jeg rammer ikke noget mere. Jeg troede, det var meget større, men fuck, det er dejligt. Altså, problemet var, at vi prøvede at kigge på mappet. Vi havde den bonuserne overalt. Ja. Fucking lort. Det er fucking lort. Du mangler 3 kroner. Jeg sætter lige 3 kroner ind. Og jeg tænkte bare lige gå ind på... Nej. Det mindste beløb er 50 kroner med. Bare gå ind på Blackjack, bare lige få dem. Nej, ved du hvad, så sætter jeg bare 100 ind. Skal jeg overføre dig en halv triller så? Altså, det kan du godt. Fordi bare lige så vi deler det lige, ellers så... Jeg overfører dig en halv triller. Men så skal vi... Jeg skal sgu heller ikke mere for... Nej. For den 8. der. Det er det sidste, vi gør i dag. Det er det sidste, vi gør indtil på lørdag. Jeg føler virkelig, at Sweet Bonanza giver noget. Jeg kan virkelig mærke det. Kan du mærke det ned til stiklerne? Ja. Jeg river dine testikler af, hvis du tager fejl. I det mindste der er en, der vil rive det af. Skal vi ikke bare Sweet Bonanza, ikke? Jo. Det kunne være dejligt. Og så lige indtil... Nej, det er lort, det der. Lort. Vi får... Lort. Jo! Ja, det... Nice. Ja, for satan, kom du mere multipliers. Jeg sagde det, Ja. jeg sagde det jo. Men det var helt nede i dine testikler, det der. Jeg sagde det jo. Det var helt nede i testiklerne. Det var simpelthen, jeg kunne mærke det. Helt nede i testiklerne. 9 kroner. Det kan være lidt sygt, hvis vi lige får et 1000 kroners spin igen. Nice. Det tror jeg ikke, vi gør. Ej, det tror jeg heller ikke. Så skal vi have noget sindssygt. Så skal vi have nogle respins, eller bare en sindssygt run. Sidste. Bananer, ja. Det er det. David, vi er i profit nu. Ved du hvad? Jeg føler for en. Hvad tænker du? Jeg føler for en. Jamen, det var sådan lidt der, jeg hælder henad, men jeg var ikke helt sikker. Det her, det er sådan en af mine favoritslots. Fordi det er sådan... det er mega Same. Den er god. Men altså, Sweet Bonanza og Sugar Rush, det er bare det bedste. Ja, det er det bedste. Det er bare dem, der sker mest i, synes jeg. Ja, det er præcis. Det er dem, hvor du vinder mere over tid. Ja. Altså sådan... Du løber, men det kan godt være, det ikke er profit, men der sker noget, fordi du rent faktisk får noget. Der sker noget helt. Du bygger noget op også. Ja. Helt ned til stiklerne. Kom så en brød mere. Fuck sake, man. Nej, det er bare langt væk, men nu... Ikke engang det der veins. The fuck? Jeg kan ikke rigtig mærke den mere, faktisk. Jeg kan ikke rigtig mærke noget af min penis med. Det er sådan... Det er helt gone. Can I...
Der er no way, du når genvinde den på den der. Nej. GG. Nope. Spillet siger bare, nah. Det er faktisk godt nok det der. Så skal vi bare lige ramme. Vi har 14. Så skal vi også bare lige ramme noget, selvfølgelig. Ja, der ramte vi. Og vi rammer igen. Der ramte det godt. Vi Der rammer igen. ramte det godt. Jo. Og så de røde. Og de grøde der, ja. Og så har vi en 128. Vi har en 128. Please ram den. Ja tak. 100 kroner. Nej, please ram den. Det kunne være nasty, hvis jeg fandt... Bro! Bro, yeah! please. Please. Der er no Om du så også giver os noget for helvede. Okay. Det er ikke der, vi skal ramme. Men det er ikke der noget, vi skal ramme. Nej. Det kunne være så dejligt. Det kunne være så fucking dejligt. Vi er enige om, vi stopper på 600. 600? Ja, fordi så har vi 100. Det er lavt. Fedt. Ja, okay. Fair nok. Please. Please, bare 2 orange. Bare lige der og der. Ja! Vi er på 600. Vi er på 600, mate. Snart. Vi kommer op på 600. No way. No way. Please. Kom nu. Giv os noget for helvede. Hvis vi får en retry. Der har godt lige været mere. Og det er Hvad? Hvis jeg får en retrigger, ikke også? Får en retrigger. Bro, hvad er det der? Hvad er det for et spil? Er det Max Win eller hvad? Er det Max Win, vi er ude i? Det er Max Win, vi er ude i. Det kan jeg godt mærke. Bro, fuck's sake, mand. Vi får bare, vi får bare 128 over alt, altså. Vi har 64. Ja, 64 hele vejen igennem. Men hvis vi så skulle få noget... Ja, hvis det kunne ramme måske, så ville det være dejligt. Ja. Ikke sådan noget lort der, mand. Please ram. Nej, kom der. Please, jeg beder dig. Den debater os bare nu. Nej. Det er da ikke engang specielt godt. Det var et lortested. Yes! Lige midten. Det kilder, mand. 400. Altså, vi er oppe på 600 nu. Hvor mange spins? Du har stadig 5 tilbage. Igen! Bro! 600! 600! Fuck ja! Den bliver bare ved, mand. Det er nasty. Hvis vi får en retrigger igen, ikke guys? Hvis vi får en retrigger igen, ikke guys? Nej, det skal ikke. Det vil være så nasty. Mads, det fungerede for dig, da du sagde det. Du snakker du om det. 1000 kroner, vi er oppe. Vi har blevet døden i det hele. Vi rammer. Det er Max Win, det her. Det er Max Win, det her. Jeg tror, det er Max Win. Stop. Vi kommer ikke til at have mere held. Det er en intercykler, vi skal over i. Ja.